Har I prøvet at regne arealet ud og sådan noget? Ja. Det er det, vi skal lave i dag. Vi skal ind og hente det, vi skal spille i dag. Sådan et matematikspil. Det skal vi hente ind på biblioteket. Pladsen er så stor, at vi kan ikke bare bruge en målestok. Derfor er vi nødt til at bruge nogle af de større ting for at måle. Så det skal vi lave nu. Og så lige pludselig så har I et kæmpe målebund. Så spreder jeg lidt ud, så I har god plads omkring jer ude på pladsen. Okay. Må vi lige høre nogle gæt først? Hvor langt tror I revet er? 3, 3, 3. Det er den her cirkel i midten her. Den sæt, den er 30 på den. 4. 8 diameter. Cirkelens areal. 4. Radius i anden. Gange ved vinden. 13. 14. 15. 16. 17. Hvad er I gang med? Hele pladsen? Ja. Hvad er det, I gør med tapen der på jorden? Vi har sat tape på gulvet, så der er 10 meter her på den. Det er fint nok. Okay. Her er 20 meter. Er I helt færdige derfor? Ja, vi har lavet to ekstra opgaver. To ekstra opgaver? Rasmus, han står og er ved at gøre noget pavekør. Vil I rulle rebene sammen? Er det her faste, eller er det midlertidigt, de laver det? I kan godt lønne det igen, så skulle jeg synes, det var sjovt. Jeg vil gerne. Det var rigtig sjovt. Jeg synes, det går rigtig godt. Altså, jeg har hørt lidt, jeg har observeret Mario og set, hvordan de bruger de færdigheder, de har lært herude. Og jeg har også hørt nogle af dem sige, at er det en anderledes måde, at det, de er i lære, de bruger det på? Det sker midlertidigt hver gang. Det sker midlertidigt hver gang. Hvad er det, der er sjovt ved det her? Du må gøre det på. Samarbejde og hvordan vi arbejder. Og metoder. I stedet for at sidde og læse en bog. Vi skal lige aflevere kassen igen. Ved du, hvem du skal gå hen til med den? Den der kasse er fra dig. Vi lånte den. Ja. Tusind tak. Skal I have, og tak. Selv tak. Det er super. Tak for nytår. Nej, ikke.